Hej alle sammen og velkommen tilbage til mig og Sofie Simming og den nu syvende episode i Differences in the Family Tree Challenge. Sidste gang der skete der det, at drengene de havde fødselsdag, så nu er alle drengene Lasse, Anders og Christoffer, de er alle sammen blevet til børn og går nu i skole og alt det her. Og gangen før det, der blev Lisa gravid. Og Lisa, hun er lige nu i sit tredje trimester, og det har hun været i en god portion tid. Så det vil sige, at baby er 100% lige på trapperne, og kommer snart til verden. Og vi håber jo alle sammen, at det bliver en pige. Men ja, det bliver mega spændende, den her del her. Der vi får helt sikkert barnet, eller eventuelt børnene, forhåbentlig ikke, i den her episode. Men ja, lad os bare komme i gang. Jeg har ikke spillet siden sidst, det her det kører simpelthen direkte på forrige episode, men det er ved at være sådan en uge siden, eller faktisk, hvad, halvanden uge siden jeg filmede sidst? Fordi jeg, som jeg fortalte om i sidste episode, der har jeg været afsted på en hyttetur og en kortur og så videre, så jeg har ikke lige haft tid til at hverken filme eller uploade vældig meget. Men ja, nu er jeg simpelthen klar igen, og jeg har bare glædet mig mega længe til at filme den her episode her, fordi jeg ved, at babyen lige er på vej. Men ja, jeg kan se, Anders, han ikke har det så godt. Det er simpelthen, fordi han skal tisse helt sindssygt. Men ja, han har alligevel lavet nogle lektier færdige. Lad os se, om han bliver færdig med det. Men det er, fordi Thomas han er lige badet. Men ja, når Thomas han har været bad, så tænker jeg, fordi at han er overhovedet ikke træt, fordi jeg ved ikke, han har åbenbart sovet der i sidste episode, selvom det er midt om natten. Så tænker jeg, han skal lave noget morgenmad. Så det ligesom er klar. Okay, de har kun råd til at lave familiestørrelse, så de kan ikke alle sammen få det der morgenmad. Men ja, det kan han lave, og så skal Anders ikke snakke mere med Christoffer, han skal færdiggøre sin lektie, og så skal han ud og tisse, og så skal han i seng. Så har han lavet lektier. Og Christoffer, hvad med ham? Jeg ved slet ikke, om han har lavet lektier, det kan jeg ikke huske. Det har han, okay. Så kan han egentlig bare, hvor skal han sove? Lasse, der sover. Okay, Christoffer, han sover her, mener jeg. Ja, og Lasse sover, og Lisa sover. Så lige nu, der er ikke så vældig meget mere, vi kan gøre. Okay, han har lært opskrifterne på pandestik, tilapia, chokoladesmørkager og pandekager. Og han kan snakke om madlavning med andre simmere, fordi han har opnået niveau 3 i madlavning. Hvilket er rigtig fint. Han kan lige mobbe det der op bagefter. Vi kigger lidt på ham, mens han står og pokererer her. Men ja, hovedbegivenheden for den her episode her, det bliver helt sikkert at få babyen. Det glæder mig sindssygt meget til. Ind med det. Okay, så er hun simpelthen vågnet, og hun skal tisse helt vildt meget. Så det får hun simpelthen lov til. Og så kan hun lige tage, et bad bagefter. Og så kan hun også tage noget æg med toast af det, han lige har lavet. Eller ved I hvad? Det er jo egentlig ikke morgen endnu. Ikke sådan helt. Så man kan godt tage noget af det andet. Hvilken en af dem her er det? Det må være den her, hun skal tage først. Ej, nej, det er egentlig fint nok. Når han lige mobber det der op, så kan han bruge toilettet. Og så skal han have det lidt sjovt. Jeg ved ikke, hvad mangler han for sin stræben. Han skal stadig fange de der gode fangst. Jeg ved faktisk ikke. Det kan godt være, at han kan få det sjovt af at fiske. Også han trænger til at komme udenfor, kan jeg se. Han er lidt anspændt. Så det kunne være fint, hvis han lige kunne fiske lidt. Ja, hun skal bare være færdig med det bad, så hun kan komme ud og få noget mad. Wow, fuglelyd, hørte I det?
Men ja, jeg kunne godt, måske kunne jeg godt finde på, når vi får sådan flere børn, at slette den her række her. Lige nu har vi alligevel ikke nogen planter, så kan det være, det kommer senere. Men det er fordi, så tænker jeg, så kan vi lige så godt udvide huset her, og simpelthen bare lave værelset længere. Fordi hvis der kommer rigtig mange børn, så er det måske godt altså, at have så meget plads til børn. Og så ellers så kan vi have nogle aktiviteter til dem herhen og sådan noget. Ja, det er egentlig det, jeg sådan umiddelbart lige nu tænker, at jeg gør. Lad os lige gå ud og se, hvad han laver. Der er en anden en her også, der fisker, tror jeg. Simon Bæk. Sjov præsentation. Kan han snakke imens, at han fisker? Det ved jeg ikke, om han kan. Okay, han får det lidt sjovt. Ikke sådan helt vildt, men lidt. Jeg tror måske, det er derfor, at... var det en laks, han fangede? Vildt. Jeg tror måske, at det er derfor, han har haft mindre problemer med sjov, end Lisa hun har. Fordi jeg tror ikke, man får sjov af havebrugsfærdigheden, ikke helt sikkert. Men man får i hvert fald åbenbart lidt sjov af at fiske. Så det kan godt være, det derfor, at han generelt har det lidt sjovere. Okay, hun spiser stadigvæk. Vi kan lige spole lidt fremad her. Bum, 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 bum. For lige nu, der gælder det egentlig bare for mig om, at hun bare snart skal have det der barn. Men ja, hun kan lige gå ud. Jeg så lige, der var noget her jo ved huset, hun kunne fiske. Og så kan hun tage en stikling. Det er sådan noget, hun lige har lært faktisk. Som så hun kan pode nemlig. Og så kan hun grave. Okay, han har fanget et æble. Og så skal drengene snart i skole. Så lad os lige se, om der er noget, de mangler. De er jo egentlig nærmest færdige med at sove. Jeg tror lige, vi vækker Lasse op, og så kan han lige åbne her, og så kan han tage noget æg med toast. Og hvad med... Ja, Christoffer, han kan også godt vågne og gøre det samme. Men jeg ved ikke, altså Anders han er den, der mangler mest mad og også mest søvn. Jeg tror egentlig bare, at vi lader ham sove. Fordi sult, det kan han altid, hvis det er, så kan han altid få det opfyldt hen i skolen. Hvorfor står de bare derinde hinanden og kigger på hinanden, eller kigger på køleskabet? Hallo? Så kan han tage det. Okay, og så kan han gøre det bagefter. Tag en portion. Så de kan se noget i børnekanalen. Okay, og hun har taget en stikling. Det må være den her. Ja. Okay, og så har hun gravet den der op. Ja, det har hun. Okay. Så tænker jeg, så går hun lige herud, og så skal hun også lige fjerne ukrudt. Og hun skal vande. Og så skal hun høste, hvis der er noget, der kan blive høstet. Den her kan jeg blive godt, så trykker jeg bare på den. Okay, og så høst alt. Og så ved jeg ikke, om der er noget, der hun kan pode. Det er løvmønt. Men nu er vi fandt med rose, så går vi pode. Og så går vi pode med den her. Så ved jeg egentlig ikke, hvad der sker. Så tror jeg måske, at der kommer sådan begge dele på den samme plante. Nu kan det godt være, at Anders han skal til at vågne. Ja, så går han direkte i skole. Okay, han skal ikke se mere fjernsyn. Ej, så han slet ikke spist det mad, han skulle have. Nå. Det sætter vi bare i køleskabet igen, så. Så må han spise op i skolen. Okay, hvorfor er han sur? Nå, det er fordi, han har temperament. Hvad sjovt. Okay, så Lisa, hun er stadig i gang med det her havebrug her. Og Thomas, han kan fange en mystisk fisk, der gemmer sig i dybet ved fiskestederne. Wow, opnået niveau 7. Men ja, Lisa, hun er stadigvæk i gang med det her. Hun skal godt nok virkelig meget tisse, så jeg tror,
vi lige sletter alle dem her, og så skynder vi os lige, at hun skal ind og tisse. Og så kan hun fortsætte bagefter. Men hun er alt for utilpas, står der. Men ja, vi skal egentlig bare have spolet, så hun kan... Ej, tisse hun i bukserne nu? Ej, det var altså ikke så godt. Det var lige foran toilettet. Nu blev hun helt vildt pinligt berørt, så... Nå, ja, så må hun hellere tage et bad. Som der også står, at hun er ved. Og så blev hun så flov. Nå, det var da også uheldigt lige foran toilettet. Han fanger simpelthen så mange æbler. Men ja, når hun har taget det bad, så skal vi nemlig have hende ud og så lige fjerne resten af ukrudtet og vande dem og høste. Og så skal hun udvikle nogle af planterne, og så kan hun lige tage nogle flere stiklinger. Hun skal have to mere, og så skal hun pode tre planter med de stiklinger, som hun har fundet. Også, hold da op. Wow. Hele vejen nedenunder. Men det er egentlig mærkeligt, at der ikke kom sådan en pøl. Der plejer at komme en pøl, som man skal tørre op. Det er der ikke kommet. Måske er det, fordi rummet er så lille. Og jeg kan blive ved med at hoppe dernede helt under vandet. Det har jeg aldrig set før. Har du sjovt. Så siger hun sådan en lyde, så kan man næsten ikke høre det, så lyder det sådan helt ekko-agtigt. Han fangede en fisk mere, men jeg synes bare ikke, at han gode fangst. Jo, han har fanget en god fangst, siden at han begyndte at fiske igen her i dag. Jeg kunne bare så godt tænke mig, hvis lige så hun snart kunne få en lille baby. Okay, nu er hun altså helt ren. Jeg tænker, hun bliver nok nødt til lige først at se et eller andet fjernsyn med lavningskanalen. Fordi hun har det ikke mega sjovt lige nu. Og så kan hun faktisk, hun kan lige åbne, og så kan hun spise det her macaroni og ost. Også. Det er det der Windows 8, der er det simpelthen til irriterende, der hopper hele tiden den der frem, når man sidder og spiller. Okay, vi spoler lige en masse her. Så. Er det hendes niveau 1 medlemsfærdigheden? Det er faktisk virkelig godt klaret, at hun ikke har opnået noget af det endnu. Det var bare Thomas, der sørger for alt medlavningen. Nu vil lige se, hvordan det kommer en sjov. Oh, det går meget godt. Så kan hun godt komme herud, og så kan hun fortsætte med at fjerne ukrudt. Ja, nu har hun det heller ikke så flot så meget længere. Fanger han flere gode? Nej, det gør han ikke. Og hun fjerner bare ukrudt, og fjerner ukrudt, og fjerner ukrudt. Det er virkelig vildt. Jeg tror, at hun er faktisk den, jeg ser mig, jeg har haft allerlængst gravid. Altså efter hun er kommet i sit tredje trimester. Okay, Lasse har mødt Alexander i skolen. Lad os lige se, hvem det er. Alexander her. Og det er Alexander Spøg, altså Alexander Goth. Ej, hvor sjovt. Nå, så kan de blive venner. Jeg tror nok lige sådan, det er hans type, men det kan de da godt få lov til. Okay, nu er drengene alle sammen kommet hjem fra skole. Jeg kan se, Anders han har det ikke vældig godt. Han kunne godt bruge lidt sjov. Hvis nu at han kunne se børnekanalen. Hvad så med Christoffer? Han kunne godt tisse lidt. Okay, der er faktisk kommet en pøl nu. Det er nok, fordi hun har været i bad. Han skal tisse, og så kan han også se børnekanalen.
Okay, han skal altså også lige tisse bagefter. Og hvad skal han så? Han har det egentlig sådan okay. Men han kunne godt lige tage et bad. Okay, hovsa. Hvad med Lisa? Er hun færdig? Okay, hun skal virkelig tisse. Kan hun godt tisse, når han er der? Nej, okay, det kan hun ikke. Okay, så kan han godt lige gå. Så måske kan han gå ind og lege med den. Ej, okay, han kunne spille lidt violin. Det var en god idé. Så kan han komme lidt op af i kreativitetsfærdigheden. Okay. Det er fordi, at hun er gravid, så skal hun simpelthen tisse hele tiden. Okay, hun kan fjerne ukrudt igen. Så skal hun altså også vande dem. Okay, jeg tror, hun føder lige om lidt. Lige prøv at se, den blinker. Det kan være spændende, hvis hun gør. Han fanger bare fisk og fisk og fisk. Okay, hvad er der med Anders? Okay, hvis nu han lige sted. Hun har fået vejr, juhu! Okay, vi skal lige have Anders til at gøre nogle forskellige ting. Brug det og tage et bad. Okay, og så tænker jeg egentlig bare, at vi får hende til at føde på hospitalet. Han skal lige gå herhen. Ja, sådan der. Han behøver ikke gå herhen. Han skal bare tage med på hospitalet. Okay, så Lisa hun går lige her og på vej hen til hospitalet. Thomas han er faktisk allerede derhen. Han er sindssygt hurtig hver gang. De gravide damer, de går altså ikke så fantastisk hurtigt. Men ja, hun er på vej hen til hospitalet. Ja, jeg tror, hun bare spoler en masse frem, sådan, så vi hurtigt kan få den der baby. Ej, hvad er det spændende. Please. Kom nu. Yay! Woo! Ej, jeg er så glad. Jeg troede så meget, det ville blive en dreng. Okay. Der er en, der har skrevet til mig, Cecilie Krav. Hvis jeg fik en pige, om hun måske kunne hedde Cecilie. Opkaldt efter Cecilie Krav, regner jeg med. Og selvfølgelig kan hun det. Så ja, hun skal hedde Cecilie. Nej, så er vi færdige med at få børn. Wow. Nå. Vi skal vel hen til vores hus. Kommer de så hjem? Hvornår kommer de? Vi ser baby. Åh, baby. Baby. Hvor er baby? Okay, der er Gudrun. Lises datter. Hende skal vi da også sådan lige snakke med. Okay, og så kan jeg invitere hende indenfor. Hvor er de henne? Og de går helt herhen. Åh, hun er så træt. Men hvor er baby? Er det først, når mor kommer hjem, og så kommer baby? Det ved jeg virkelig ikke noget. Men jeg tænker, at Thomas han skal reparere toilettet. Jeg kan altså virkelig ikke forstå, hvor babyen er henne. Ej, den står herude. Nå, det er Cecilie Johansson. Jeg tænker, at vi lige sætter på pause, så kan vi også lige slippe for Lasses forfærdelige violinspil. Og så kan vi lige prøve at se, om vi kan kigge lidt nærmere på hende. Ej, hvor hun sød. Ej, hvor nuser. Så nu vil de gøre sådan her. Ej, hvor fint. Hun er da mega sød. Ej, hvor sødt. Nå, hende skal vi da lige have flyttet så. Men ja, jeg tænker, babyværelse, det bliver altså et no-go den her gang. Til gengæld, så kan vi lige flytte hende. Jeg ved ikke. Jeg tænker. Så alligevel, det kunne sgu godt være. Ej, vi har godt nok ingen penge overhovedet. Okay, så lige nu der hun. Jeg tror faktisk, at vi sætter hende herinde i stuen eller i køkkenet her.
Sådan, så hun ikke vækker dem, når hun begynder at græde. Jeg synes, det er så irriterende, når de alle sammen vågner, fordi babyen begynder at græde. Så lige nu står hun lige der. Hvis vi havde haft penge, så tror jeg faktisk lige, jeg havde lavet et lille babyværelse herhen. Bare sådan, så hun kunne have sit eget rum. Men nu står hun bare lige her i stuen. Men ja, det er sådan, fordi hvis hun sover inde i soveværelset, så vågner begge forældrene. Og hvis hun sover herinde, så vågner alle drengene, fordi de kan ikke sove, hvis de er i samme rum som sådan en grædende baby der. Så nu er det herude. Hun står ude i stuen, så kan de gå derud. Så kan jeg selv bestemme, hvem af dem, der skal vågne. Ej, hvor godt. Okay, men ja, så jeg tænker, Cecilie, hun bliver simpelthen det sidste barn i den her familie. Jeg synes faktisk, det passer helt perfekt. Med fire børn, så jeg synes, det giver så god mening for den her familie. Så jeg er mega glad, det er fantastisk. Men ja, han skal reparere toilettet, og så skal han lige moppe det her op, og så skal han rengøre. Ja, det er det, han skal lige nu indtil videre. Og Lisa, hun skal... Ja, altså jeg tænker, hun skal egentlig bare sove. Hun er godt nok lidt sulten. Men ja, jeg skal lige se. Jeg prøver at se, hun kommer gående her. Ej, hun har faktisk ikke engang tid til at snakke med Gudrun. Ja. Det er ikke så godt. Men sådan det. Og så drengene. Altså, vi har Lasse. Han er stadig i gang med det der. Men jeg tror faktisk, vi lader ham stoppe med det. Og så kan han lige... Hårs af. Hvis vi lige tager det der og smider det ud. Og så kan han tage... Noget taco med fisk. Og så er der Christoffer. Hvad med ham? Han er bare mega træt. Han er også sulten. Okay. Han kan åbne. Og så kan han tage macaroni med ost. Og så er der Anders. Han skal bare virkelig tisse. Og så skal han sove. Men der sker så meget badeværelse lige nu. Man kan ikke komme til at tisse. Når vi får nogle flere penge, så tænker jeg, om vi skulle lave et toilet mere. Det kunne eventuelt være herhenne. Et sted. Og kunne det sådan være børnenes toilet. Altså det her hente lidt mere forældrenes toilet. For nu er de jo seks i familien. Og når man har seks i en familie, så kan man godt bruge to badeværelser. Det synes jeg også, det er helt fuldt ud berettiget. Det synes jeg, man skal have lov til. Men i Anders, han lige var spise færdig. Vi speeder lige lidt op her. Fordi det tager jo bare lang tid at gøre sådan et... Bade der rent. Ej, det var da utroligt. Bliver han aldrig færdig med det? Så, det er sgu også fint nok. Undskyld, jeg bander. Okay, han skal lige have noget mad. Nej. Først så skal han lige... Hvad tror I, hun skal? Okay, jeg tror, hun skal have en sutteflask, og så kan vi også godt lige snakke lidt med hende. Og lave en grimasse. Og put. Og så får han lov til at bruge toilettet. Og tage noget macaroni med ost. Vi kan jo selvfølgelig sælge alle de her fisk og alt det, så får vi penge. 479 for laks. Wow. Vi skal have et toilet mere. Det er så meget det, vi skal. Og æblerne. Vi skal også snart have ham ud og fiske sådan nogle andre steder, fordi nu handler det ikke så meget om at få børn længere, nu handler det mere om alle de andre ting, som de skal. Og det bliver meget vigtigt sådan, at vi kommer ud de andre steder og fisker de andre steder og finder planter og sådan noget, fordi vi skal have fundet alle de der fisk og planter og sådan noget. Det er vist nogle af de krav, der er. Okay, han skal sove. Og han sover også, det er fint, så kan han gå i bed om morgenen sammen med ham.
Ej, ved I hvad? Jeg tror faktisk lige, hvem har fået mest søvn. Okay, det har Lasse med en lille bitte, bitte smule. Så tænker jeg faktisk lige ham til at tage bad nu, fordi ellers så står de bare og skal i bad samtidig i morgen. Og så kan han sove bagefter. Okay, nu er han vred igen, fordi at han er temperamentsfuld. Det er ikke så godt. Og Lisa, hun sover bare. Det skal hun have lov til, det er helt fint. Ja, og når han har spist, så skal han også bare sove. Okay, så vi ender med at få Lasse og Christoffer og Anders og Cecilie, som er lillesøsteren. Det bliver mega spændende, når hun bliver ældre. Og umiddelbart så tror jeg også, at hun får samme hudfarve som sin far, ligesom både Lasse og Anders har fået. Men ja, det bliver jo spændende at se. Skal vi lige se, om vi kan... Jeg ved ikke, om man kan se øjenfarve. Ej, det er lidt svært, men det kan godt være, altså... Det kunne faktisk godt ligne lidt, at hun godt kunne ske at få brune øjne, ligesom alle de tre andre, de fik. Og så må vi ligesom gøre samme trick, som vi gjorde med de andre. Men ja, faktisk, så tror jeg lige... Jeg vil lige trykke testing cheats on. Og så, fordi... Noget, jeg godt kunne tænke mig, det var, at... der er ligesom et problem med det her spil her. Når det kommer til hvis Frejner. Hvis de har Frejner, så... Og de så får børn, så får barnet aldrig Frejner. Og jeg vil jo sige, at hvis der er en forælder med Frejner, en forælder uden Frejner, så må det jo være 50-50. Så jeg tror faktisk, at jeg lige finder en terning, og så siger jeg simpelthen, for alle de her tre her, hvis jeg får et lige nummer, så får de Frejner. Hvis jeg får et ulige nummer ved dem, så får de ikke Frejner. Så jeg tilbage lige om lidt. Okay, så nu er jeg tilbage, og jeg slog for Lasse en 5'er, for Anders en 4'er, og for Christoffer en 5'er også. Så det vil sige, at Anders han bliver simpelthen Frejne Simon i den her husholdning her, for uden Lasse, eller hvad hedder det, Thomas, som jo selvfølgelig har Frejner, og det er jo derfor, at Anders han også har fået det. Men ja, noget andet, jeg lige har opdaget, det er det her med ansigt og hudfarve. Jeg har hele tiden tænkt, at Lasse og Anders siger for hudfarven fra Thomas, men det er jo bare overhovedet ikke rigtigt. Og at Christoffer havde fået den fra Lisa, det er jo heller ikke rigtigt overhovedet, fordi som I kan se her, Lisa hun er jo sådan meget bleg i det. Hun har den her helt, helt bleg, den allerblegeste. Og Thomas han har den lige nedenunder, men som er ret mørk egentlig. Og så ser vi her på Lasse, han har den her sådan nummer 6 her, så han har faktisk sådan lige midt i-agtig. Og det samme har Anders, han har fuldstændig den samme. Og så er der Christoffer, som så har den der lige under, så faktisk så er han ikke så meget bleger, han er bare sådan mere sådan gultonet, hvor de andre er mere sådan rødlige i det. Så ja, det jeg tror, det er egentlig bare sådan, at når man har en her og en her, så vælger den bare noget, der er sådan her henad, sådan i midten-agtig. Og det kan nok også godt komme hernede af, eller sådan heroppe af. Men ja, det har jeg bare sådan aldrig lagt mærke til. Jeg havde hele tiden tænkt, at det sådan, ja, det ved jeg ikke, at det sådan var sådan enten eller. Men ja, så finder man derude noget nyt. Så er vi tilbage i huset, og Thomas er på vej i seng. Badekarret er gået i stykker. Alle drengene skal til at sove, og Cecilie, hun har det egentlig meget godt, hun er meget glad. Og jeg synes egentlig, der er sket rigtig meget i den her episode, og den skal jo ikke blive alt for lang, så jeg tænker egentlig bare, at vi ender den her, men der kommer selvfølgelig snart en ny. Og I skal rigtig, rigtig gerne komme med gode kommentarer og feedback på, hvad jeg laver. Jeg vil rigtig gerne nogle forslag til, hvad der skal ske. Hvad I synes med hensyn til sådan, altså ja, altså sådan noget, altså alt muligt, hvad der skal ske, altså nu, hvordan vi skal sådan ligesom få opfyldt de her krav her, der er til Thomas' liv sammen med Lisa, og om I synes, det er fint nok med den her ungdomseliksir, som jeg tænker mig at give Lisa, og derudover også, selvfølgelig sådan noget, som hvordan, altså nu, jeg tænker, når Lasse bliver teenager, og selvfølgelig også de andre, men så skal han jo ud og finde sig en eller anden pige, en kæreste måske, som måske også kunne være hende, som vi kunne flytte sammen med på et tidspunkt, og kunne spille med, sådan på samme fod, som vi spiller med Lisa.
tænker jeg, og hvis I har lyst til at lave nogle simmer og uploade dem i galleriet, sådan, så må I da mega gerne. Og altså, det kan godt være, at jeg laver en selv, det kan godt være, at jeg finder en af jeres, det kan godt være, at jeg finder en på gaden måske. Men altså, jeg kunne godt, altså sådan, jeg kunne godt finde på sådan at redigere lidt, for umiddelbart så tænker jeg, at når han sådan skal være sådan en musisk en, og hun måske også skal være sådan lidt samme stil, så tænker jeg faktisk, at den generation kunne være en rigtig god generation til at vise lidt custom content. Og hvis jeg ikke allerede har set det, så har jeg jo lige her lagt en video op vedrørende custom content, og hvordan man downloader det, og hvilket noget custom content, som jeg har i mit spil. Det eneste, som jeg kommer i tanke om, jeg har glemt at vise, det er faktisk øjenvipper, det glemte jeg at vise. Men ja, altså der er også, jeg har også nogle custom content øjenvipper, som jeg faktisk viser jer, hvordan I downloader i filmen, eller i videoen. Men ja, jeg tænker sådan, at det kunne passe rigtig godt til Lasse og til hans fremtidige kæreste og kone og alt muligt, hvis han skal have det, eller hvis de skal giftes, det ved jeg ikke, vi skal. Men ja, det tænker jeg sådan umiddelbart, at det ville være fedt, sådan at det godt kunne være sådan lidt hen ad den stil, som Lasse han godt kunne tænke sig. Og han er også sådan lidt rock and roll og sådan lidt rebel, og kunne godt gå op i, at han skal se godt ud, og sådan. Men ja, mega gange tak, fordi I så med, og jeg håber, at I nød videoen, og at I har lyst til at se med næste gang. Og I må selvfølgelig rigtig, rigtig gerne abonnere, hvis I ikke gør det i forvejen. Og selvfølgelig kommentere, som jeg sagde. Kom med noget feedback. Fortæl mig, hvad der er godt, hvad der er skidt, hvad I synes, der kan ske i fremtiden. Og I må også mega gerne like videoen, det betyder helt vildt meget. Hver eneste like, hver eneste subscribe, hver eneste kommentar, jeg får, så bliver jeg så glad. Og jeg skal nok sørge for at svare, eller thumbs up, eller et eller andet, når I efterlader en kommentar. Men ja, tak fordi I så med, og så ses vi ellers bare næste gang. Hej hej!